Jeg tror ikke, Rasmus Petersen er her, vel? Nej. Men så til gengæld, så kan vi jo glæde os over, at Per Olof Johansson er her. Min damer er Per Olof Johansson. Undskyld, Per Olof. Hvad? Sagde du noget forkert? Ikke nu. Jeg har fire små ting med, og da den ene siger undskyld, så vil jeg ikke læse det, for det gør jeg ikke i dag. Og de andre, de handler om meninger, så jeg vil nøjes med at tage et af dem. Mod meninger. En gang var der noget ved at have sine meningers mod. Men hvor meningerne tager udgangspunkt i magthavernes mørklægninger, i mediernes samvittighedsløse, underholdende forvrængninger af først, størst, værst, grimmest, farligst, mest uhyggeligt, går den daglige øvelse ud på at holde sig sine meninger og livet. Men når jeg nu ikke tager mere end et, så kan jeg måske tage en linje et andet sted fra. Der er en mening med galskaben. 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 Med galskab.